Pulveret her er lidt af et mirakel. Når en landmand strør det ud i sin stald, mindsker han lugtgener og udladning af skadelige gasser. Han dræber bakterier, fluer og loppelarver, og han fjerner fugt fra både luft og staldgulv. Pulverets effekt er så god, at den køgebaserede virksomhed Jorenco i dag sender palle efter palle ud til 32 forskellige lande verden over. Direktør Johnny Pedersen var engang fortravlet iværksætter. Nu er han en glad fabrikant med fodfæste. Det føles jo dejligt, fordi vi er de store af de små, som jeg siger. Og alle i landbrugsbranchen, de kender os jo i dag. Og det føles jo godt, når vi kommer rundt på messer. Vi har utrolig mange gode kunder, som kommer og siger tak for sidst, og vi er glade for jeres produkter. Og det er endda kunder, som har brugt produktet i 10-15 år, lige fra de første kunder, vi fik. Og det er jo sådan noget, der er med til at begejstre sådan en som mig, som har været med til at starte det hele op. At sige, jamen de kunder, vi solgte varer til for 10 år siden, de bruger dem altså stadigvæk. Takket være den nye miljølov fra 2007 vil der også fremover være brug for det fikse pulver. Loven betyder nemlig skærpede krav til reduktion af lugt og ammoniakfordampning. Lige et job for pulveret Staldren, som netop binder ammoniak og svovlgasser og dermed mindsker udledningen af drivhusgasser. Men pulveret hjælper også landmændene og dyrene direkte. For eksempel her hos landmand Jørgen Kappel ved Askov. Det er virkelig godt. Det er det. Vi bruger 2 gange om ugen, og det giver gode resultater. Bakterierne de tørrer ud i lejerne, sådan så at kogen den bliver mere veltilpas og får mindre yverbetændelse. Jo mindre yverbetændelse man har, jo mere kan man levere til mejeriet. Mere sundhed er der også. Tilbage på fabrikken ved Tappernøje. Direktør Johnny Pedersen er oprindeligt uddannet mekaniker. Men med sælgererfaring fra landbrugsbranchen startede han som 27-årig ud med produktion af staldren i en kælder i Køge. Senere flyttede han virksomheden Jorenco til en lade på Stevns, senere igen til lejede lokaler i Sorø. Selskabet havde op igennem 90'erne kronisk vokseværk, så da teglværket ved Tappernøje pludselig blev ledig, slog Johnny Pedersen til. I dag er vi en god solid virksomhed. Vi er 12 medarbejdere. Vi eksporterer vores produkt til 32 lande rundt omkring i verden. Vi rejser utrolig meget. Er meget med på messer, både i Asien og i Mellemøsten og her i Europa. Og vi har valgt, at vi har en meget, meget stor produktion. Vi laver mange tusind tons, men vi har så valgt, at vi vil ikke flytte den løntunge produktion. Den vil vi ikke flytte ud til lavtlønsområderne. Vi har gjort det, at vi i stedet for har investeret i en sidste nye robotteknologi inden for produktion. Og det skal så hjælpe os i gang med at kunne servicere det marked, som er så stort efterspurgt. 80% af de danske landmænd bruger i dag staldren eller lignende produkter. Dette tal er stigende.